Bangsa mulia, bangsa Aceh di Denmark. Mengumandang bangsa Aceh di Denmark. Alhamdulillah, tanya musabah. Alhamdulillah musabah bangsa Aceh di Denmark. Bangsa Aceh di Denmark, alhamdulillah musabah. Bangsa Aceh di Denmark musabah. Alhamdulillah kamata, kauri kamata, bangsa Aceh di Denmark. Bangsa Aceh di Denmark musabah. Alhamdulillah kauri pi kamata. Bismillah seperti teman-teman. Dan demo je. Abang ho ni. Apa ini? Belakang. Tembak awak. Sikit. Nej, er det jeres fødselsdag? Jamen, så kan du ikke op. Så må du op på op. Så er jo så er dit arbejde. Det er jo ikke fordi, at du skal sove, så får du en god. Så er det jo arbejde først. Så kan vi bare svømme her senere, når du kommer hjem fra arbejde. Ada Merdeka. Ada Merdeka.